Så hoste endelig. Jo, ja, han hoste, ja. Det var nu trist, der var noget rart ved Lund. Ja, men han kunne ikke spille Lund. Ja, denne nummer, de der. Det kan godt være, at vi får torten hen ad. Du hører helvede til. Ja, det tror jeg nu ikke, du har ret i, for ved Lund kører der helvede til, hvor jeg verden skulle i andre så ende. Men der var jo noget rart ved Lund, vil jeg sige. Jeg holdt meget af Lund, det gjorde jeg. Selvom han lånte min kone, ja, nu er 99. Lund. Han lånte min kone, ja. Han rejste med hende. Hvorhen? Lund. Ja, for fanden. Men hvorhen? Til Lund, for fanden. Der var jeg lige ved at blive galt i hovedet for ham. Det blev jeg forresten også senere, da han kom hjem og afleverede hende igen. Men der var jeg nok rart ved ham, det var det. Jeg kan nu godt lide torten ved at sige det. Du kan jo ikke høre rabarberlåd. Rabarber, ja, det er meget rart. Navnet som grød, men jeg kan ikke indse, hvad det kommer torten ved at være. Nej, ser du, det er det gode torten ved. At jeg kan det høre rabarberlåd. Så? Ja. Se, når det er lige over hovedet på mig, så er det som når en vogn kører over brosten. Ja. Men der var jo noget rart bedømt. Jeg flytter forresten på landet i morgen. Nå, begynder du at gå i vandet i morgen? Tænk, jeg synes, det er lidt tidligt, hva'? Nej, jeg flytter på landet i morgen. Ja. Jeg elsker egnen omkring Søllerød. Nå, elsker du ølbrød? Tænk, det brød, jamen. Nej, Søllerød for. At de skokker, ja, det er jo også en rar ret. Men sammen brød jeg mig jo ikke om det. I ølbrød, ja, det kan man ikke. I idiot. Jeg synes, du sagde idiot. Ja, højt og så tydeligt. Ja, der synes jeg jo ikke, du har ret. For vel var han indskrænket, men idiot, det var Lund sgu ikke. Det er sgu ikke Lund, jeg taler om. Det er sgu dig. Ja, vi skal jo alle sammen den vej. Og hvor ser du dog ophidset ud, kære ven. Jeg tror, det er galt med nerverne. Du skulle flytte en lille tur på landet. Ja, og du skulle flytte den ned på Sankt Hans. Nå, flytter du til Sankt Hans? Ja, det er jo også den bedste at flytte på. Hvor har du tænkt på at flytte hen i år? Til månen. Nå, kan du komme i pension der? Der er yndig skåne. Skal vi gå over og drikke en pilsner? Ja, tak. Ja, så det kunne han fandme høre. Det døve.